Hvor skal vi hen? Vi skal op i Aalborg og se AaB spille imod Randers. Vi skal på Aalborg Stadion. Så er vi her. Og vi er kommet derop på Randers. Altså drenge, hvad skete der? Vi tabte. Okay, hvad skete der? Der stod 2-0 til Randers. Ja. De scorede begge mål på straffen. Ja, og hvad med AaB? Fik de også straffe? Ja, en gang, men den ramte overtræk. Kom igen, AaB.